Skal også have historien, Mikkel? Jeg skal lige have... Jamen, jeg skal nok sørge for. Du skal bare sidde ned, så skal jeg sørge for resten. Okay? Ja. Jeg skal lige have kameraet startet. Kan I ikke bare gøre sådan her? Jo. Jeg havde tænkt, at så kan jeg sidde og afslappe. Du skal sidde overvældet af totalt pervers. Du skal sidde totalt afslappet lidt overvældet pervers. Ja, det synes jeg. Ja, jeg er med. Hvad vil du have? Vil du have 6? Det lyder ja, 6 lyder meget godt. Det vil sgu være en fin tur. Det var bare en intuition. Ja, ja, ja. Men altså, hvis jeg skal vælge, så synes jeg, at det er et udmærket valg. Bare, jeg er ikke så god til at vælge. Det går nok. Men jeg tror lige, at jeg føler den der præst op. Det gider jeg ikke, om jeg kan finde. Men så er det bare med. Så er det godt. Nej. Nej. Det skal du. Ja, du skal også lige... Du skal se en gang. Vi tager lige... Jeg skal da have opstilt det lige. Ja, jeg tror bare, kan du ikke sætte på op? Jo. Hvad er sådan der? Ah, det er lidt langt væk fra. Kan du ikke over på jorden nu? Jo. Hvad er der på jorden? Okay. Og... Ja, jeg skal bare... Men jeg tænker, at du har... Lige kære... Nej, jeg tager sådan en lille tur. Du kan bort den anden måde. Jeg tror egentlig, at det er det. Så sidder der i potplant fra Skær. Nej, det er lidt længere ved. Ja, jeg skal bare lidt lade flytte ud. Ej, hvor dufter den, mand. Han var sindssygt. Ja, sådan en dejlig plant. Det kan vi måske. Har du lavet mad af... Jeg har ikke... Jeg har kun lige prøvet over klippet. Lidt. Jeg har lige gået... Jeg har klippet to gange på den. To skud. Bare for at prøve det. Har du ikke fået til mad? Nej, snak. Jeg har kun lige taget to topskud og lige prøvet røret den, sådan for at se, hvordan det... Jeg er ikke røret, jeg siger, brugt altså, kan du ikke godt se, at når det bliver sådan, det er, ikke? Ja. Så kan du godt gå ud med en lejde, så. Ja. Der sker ikke en skid der. Ved?